Hej og velkommen til min første episode af EO Simulator. Jeg er en ny YouTuber. Jeg vil spille meget EO. Jeg vil også spille noget andet selvfølgelig. Ikke kun det. Nå, nu vil vi begynde. Okay. Sådan. Jeg ved ikke engang, hvor vi kører hen. Ja, som jeg siger, det er bare en lille infovideo, hvad jeg vil komme til at lave. Jeg prøver at vil ønske mig FIFA 15 til min fødselsdag. Og så vil jeg spille noget de her downshow nogle gange. Og måske kan jeg finde på at optage Kom og Vind. Jeg kan også finde på at optage Tanky. Men jeg hedder... Hvad hedder det? Jonas Alsen Gaming. Jonas Alsen Gamer, som det er på min YouTube. I må gerne Skype. Ja, det er pinligt, undskyld. Nå, vi skal i sted hen. Jeg skal lige bremse lidt. Du skal lige passe på, at du ikke kører ind i noget, Jonas. Og vi siger, jeg har en PSA selvfølgelig, men der ved jeg ikke, hvordan jeg skal optage. Der skal jeg måske ønske mig en togløs camp. Ej! Undskyld. Jonas, for satan. Undskyld, folkens. Du skal huske at bremse i svingene. Ja. Det vil være altid siden, folkens, at jeg har spillet. Liv Døjern. Er jeg i Tyskland, eller hvad? Nej, du er i Schweiz. What? Jonas, pas på, du ikke kører ind. Yes. Jonas, du... Har jeg kørt forkert? Nej. Nej, det er jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg har en tid. Jeg regner med, at vi kører 2 til 1 rute, folkens. Jonas, du kørte lige ind i hegnet. Jeg planer om, at jeg kører 1 til 2 ruter i den episode, fordi jeg er ny. Skal du ikke lave 1 til 2 ruter i hver episode? Og jeg regner med 4 til 5 ruter hver episode. Men på grund af det er den første i dag, så vælger jeg kun 1 til 2. Folkens. Og det kan godt være på en tidspunkt, jeg vil en video i en halv time. Ja, en time. Men ikke i dag. Der er ikke tid. I kan bare spille en FIFA-kamp af. Nej. Og I venter på mig. Ja. Nå, men jeg står faktisk lige her. Ja. Jeg ved ikke helt, om der er nogen, der kender mig. Men ja. Darling.dk. Kig lige forbi. Dejerne hedder jeg, men ja. Ja. Det her, det er så min ven, Jonas. Jeg vil prøve at se, om jeg kan give et link i beskrivelsen. Ja, det kan jeg godt hjælpe dig med. Fint. Bare gå ind og få de der kontakter overskået. Fordi jeg vil gerne lige... Ja, men jo. Men jeg gør lige sådan, så dit hold for OK på kemi. Ja, 100 må vi køre. Det ser sgu ikke særlig godt. Nå, nu er vi i en tunnel, den var jeg altid. Jonas? Ja, Der er et andet game med din FIFA. Nå, du mistede lige forbindelsen. og bare gå ind igen.
Måske jeg ikke giver så mange spørgsmål, men det er fordi jeg koncentrerer mig. Og det er jo min første video. Og nu må vi komme køre 80. Ja, og når jeg siger det der, så er jeg planer om at lave eftermiddagsvideoer og aftenvideoer. Og der kommer måske også en stor video med mig og min bror og Jonas. Hvornår har du planer om det? I dag. Nå jo. Måske. Og så har jeg planer om at lægge to videoer om aftenen. Ja. Og så har jeg planer om at lave vlog. Og Jonas, hvor mange videoer kommer du til at lave om dagen? 3 til 4. Så er der også et bakspejl derovre. 3 til 4. Ja, Ja, jeg skal lige sige noget. Vloggene, der er planer om, de kommer hver mandag. Skal der ikke komme 2 vlogs som uge, altså? Måske en hver mandag og en hver fredag eller sådan noget? Nej, jeg planer om kun om... Jonas, du skal... Drej af! Jonas! Ja, det er bare ærgerligt. Du kørte forkert. Så må du tage... Ej, det kan... Du kan ikke... Er der ikke et sted, hvor man kan dreje derovre? Til den vej, der er derovre? Det tror jeg sgu ikke. Altså, så må jeg vente til, jeg kan dreje. Ja, ellers må du lige... Det var sikkert, fordi jeg ville have, at videoen skulle blive længere. Vaps! Ja, jeg er rolig nu for helvede dog. Jamen... De giver aldrig en bøde. Det er sgu ikke tit. Jonas, du kan dreje over der. Okay, det er lidt længere. Okay, herop kan du dreje. Se, jeg kunne. Ja. Og så er planer. Om onsdagen kan der godt være. Nej, det bliver om tirsdagen. Der kan godt være, der kun kommer en video ud om tirsdagen. Og hvorfor det, Jonas? Fordi jeg skal til håndbold. Ja. Og ja. Jeg vil sådan... Hvad kan man sige? Jeg ved ikke engang, om de kan høre dig. Nej, okay, men jeg vil nok sådan... Ja, hjælpe Jonas på vej med YouTube og sådan noget, fordi jeg har jo 100 subs. Ej, Jonas! For helvede for den. Så skal du bremse. Det er også min første. Det er ved at være et halvt år siden, jeg har spillet Evotok. Okay, så er der Jonas, du skal ikke lukke den her. Okay. Men Hvad? Jonas, du skal køre. Den vil ikke. Jamen, du skal ligesom huske, at nogle gange, så skal du lige... Nå jo, undskyld. Holde... Er vi på vej til Tyskland, eller hvad? Det er bare fordi, der så... Ja, det er fordi, du er i Schweiz. Du er i Schweiz og Tyskland er jo nabolande. Ej, hvad laver han? Ej, der var du sgu heldig, at han ikke kørte ind i dig, Jonas. Jamen, han kommer helt foran. Idiot. Men Jonas? Ja? Du har jo også en livestream. Jeg har sgu en livestream. Den hedder Mansion05. Link i beskrivelsen. Ja, vi kan også lægge den op. Ja. Og så har jeg også... Jonas laver nok en video, hverken han skal gå i gang med live, fordi så kan han lige sige, at nu går han live, og skal I så ja, når jeg, vil gå live, så siger jeg det på. Og I kan også følge ham på Instagram. Der hedder Mansion03, det er så. Og der laver han også en video, hver gang han går live. Det gør jeg hver dag. Ja, han går... Det gider jeg ikke at bremse. Jonas, for satan. Skal jeg lige gøre sådan, så du ikke behøver at bremse så meget? Nej, bare fortsæt lige op. Nej, det her ikke også. Det er lidt bedre. Er du herinde under? Nej. Det er sgu da noget her. Kan man ikke tage det på dansk? Nej. Hey! En eller anden er online chilling et eller andet. Det er lige meget. Jeg tror det er sådan her. Hvad er det? Så burde du vist skulle bremse mindre. Jeg tror det er sådan, jeg er ikke sikker. Men jeg mener det er sådan. Kør nu. Så ryger her. Han bakker sgu ind i dig, hvis du Hold nu kæft, idiot. Ja, han kører nu. Sådan. Hej, jeg var over, du.
skal ud. Nej, det er ham, der skal have en bøde. Det er for... Hvor helvedes. Det er ham, der skal have bøden. Ej, hvor kører jeg dog. Nej, okay, Jonas. Det er sgu ikke så Der godt. vil ikke komme meget øvelser til Miata ud. Nej, der kommer nok meget Dirt Showdown i, at han rigtig gerne vil prøve at slå min tid. Indtil FIFA kommer, så kan jeg begynde med at spille meget FIFA. Men Jonas, når du har fødselsdag, så er FIFA 16 jo kommet ud. Nej, det er det ikke. Nej, det er det egentlig ikke. Og ja. Jonas, så må du slutte videoen af. Ja, det har jeg også planer. Hvordan helvede gør jeg det? Skal du ikke lige sige farvel til dem, ikke? Nå jo, indtil næste gang. Hej. Ja. Og husk, tjek i beskrivelsen, hvis I vil se mig. Og hans livestream. Så ja, Jonas, flyt dig hernede. Indtil næste gang. Hej.